studenter. Ikke bare dem, der venter. Nu er vi studenter. Ikke bare dem, der venter. Nu er vi studenter. Fester indtil vinter. Nu er vi studenter. Ikke bare dem, der venter. Eksamen er en flittig elevs fridag. Det sagde min far, det blev jeg rimelig bidt af. Religion og old, rimelig trold. Spiser æbler med læreren, så jeg er for 12. I biotek laver vi forsøg eller to. Og det er veldig spændende, kan du tro. Nu er vi væltet i akademisk ordflom, men fremtiden venter med en kæmpe ølvom. Hvad var AT, NV, AP? I dag skal vi kun stave til DP. Alle sidder med en DP i hånd. Alle ved, at det er lige sæson. Om gymnasiemagten havde vi kampen, men tilbage